Klokken er 5:15 om morgenen. Vi er taget på gåsetræk i Karoo-ørkenen. Vi kan høre de første gæs allerede nu. Og der røg de første 2 skud. Det bliver de første af mange skud på den her jagt. Ja. Solen er stået op, og nu går det for alvor løs. Det er 2 forskellige slags gæs, der kommer. Dels nilgæs, på engelsk Egyptian geese. De andre hedder sporgæs, spurwing geese. Så er der lagt klokker ud. Det var ikke for godt mere. Ej. For satan. Hvad var det, Hans Jørgen? De flyver endnu. Så er ham jyden her, han har lavet helt massakre på den. Synes ikke, det er lidt for mig på en post? Det er rigeligt. Han skyder heller ikke med en havlgevær, han skyder med en Kalashnikov. Var det godt, du fik bøssen med i dag? Ja, det var helt super. Hvor var den hen i går, dit gevær? Du havde den for mig. Du havde gemt den for mig. Vi har været lidt på gåsejagt i dag. Nu må man sige, ja. Hvad var det, der kaldte på trækket til morgen? 81, ikke? Sporgæssene har et vingefang på op til 1,80 meter og kan veje op til 0,5 kilo. Man kender dem på den her typiske spore, som de benytter, når de slåsser gasserne imellem. Sådan. Det er nogle ordentlige kalkuner. Så kontakt Jensen Safaris, hvis I har lyst til at opleve det store gåseeventyr i Karoo-ørkenen. De bedste måneder, og faktisk de eneste måneder, hvor det er muligt, er i månederne maj og juni.
perlehønsene er nogle meget snu fugle, som vi rent skyder ved at gå op til dem. Men vi kan i enkelte tilfælde også lave drivjagt på dem, men det er meget svært. Det her, det er Palle med perlehønsene. Hvad? Den har du tænkt meget over, Ja. ja. Det var en flot morgen, det må jeg sige. Prøv at holde dem lidt ud imod os. Ja. Det er jo bare nogle flotte fyre. Ja. Det har været hårdt og virksomt. Det har været en god dag, Holger, men det har været hårdt. En fantastisk jagt, men det er også kun fordi, at vi har Jensen Safaris. Ja. Har I også lyst til at opleve det store fuglejagtseventyr i Sydafrika, så kontakt Jensen Safaris og lad os lave et tilbud til jer. Det er spændende jagt, langt væk hjemmefra, og bør nok kombineres med antilopejagt, men man kan også lave en fuglejagt alene.